I dag skal vi snakke om det, der hedder SU. Vi skal snakke om, at man skal betale skat. Vi skal snakke om, at man har et frikort. Og vi skal snakke om, at man får feriepenge. Først skal vi snakke lidt om Ida. Ida er blevet 18 år. Hun går på gymnasiet og vil rigtig gerne have det, der hedder SU. SU står for Statens Uddannelsesstøtte. Det er penge, man kan søge hos staten i Danmark, når man er blevet over 18 år og læser på en ungdomsuddannelse, for eksempel som gymnasiet. Hvor meget man kan få i SU afhænger af, om man er hjemme eller udeboende, om ens forældre er skilt eller om de stadig bor sammen, og hvis de bor sammen, hvor meget de så tjener til sammen på et år. Ida har også fået et arbejde hos Vero Moda. Hun tjener 3.000 kroner om måneden ved at lægge tøj på plads og gøre rent hos Vero Moda. Før Ida fik SU, skulle hun ikke bekymre sig om at betale skat. Det er sådan, at alle personer har et frikort. Når man er over 18 år, er ens frikort på 44.000 om året. Men nu hvor Ida hun får SU, og hun får løn hver måned, så kommer hun til at tjene mere end 44.000 på et år. Et frikort er altså penge, man kan tjene, uden at skulle betale skat af dem. Når man er over 18 år, ligesom Ida, må man tjene 44.000 kroner om året, uden at man skal betale skat. Hvis man er under 18 og for eksempel går i 8. klasse, må man tjene 33.000 kroner om året, uden man skal betale skat. Ida kommer med sin løn og sin SU til at tjene mere, end hvad der står på hendes frikort, altså de 44.000 kroner om året. Det vil sige, at hun skal til at betale skat af sin løn. Skat er noget, man betaler, så man kan gå i skole, og man kan gå til lægen, uden at man skal betale for det. Man betaler 38% af sin løn i skat hver måned. Det sidste, vi skal snakke om, er feriepenge. Det er sådan, at når man har et arbejde, så optjener man feriepenge hver måned. Feriepenge er noget, ens arbejdsgiver betaler. Det vil sige, at i Idas tilfælde er det Vero Moda, der betaler feriepenge til hende. Feriepenge er 12,5% af den løn, man tjener på en måned. Feriepenge er noget, man optjener hver måned hele året, men man først får udbetalt til maj året efter. Det vil sige, at i hele 2016 får Ida feriepenge fra Vero Moda, men hun kan først få dem til maj i 2017, altså lige inden hun skal holde sommerferie. Nu har vi snakket lidt om alle de begreber her, og vi har prøvet at forklare dem lidt. Meningen er så, at når vi ses næste gang, skal vi se, om vi kan bruge dem, og måske regne ud, hvor meget Ida hun egentlig tjener. Så indtil vi ses igen, have en god weekend. Pas på jer selv.